Ja, velkommen til Musik TV, hvor vi lægger fokus på nyopstartede bands. I denne uge har vi heavy metal bandet Burning Hell i studiet, som allerede har udgivet deres 31. album. Altså, vi mødtes til en fest, ikke? Og blev lige så meget hurtigt enige om, at vi havde talent for musik, ikke? Ja! Yeah! Men det var meget hurtigt bevist, at jeg var ligesom den mest talentfulde, ikke? Hvad fanden snakker du om? Det er sgu da mig, der er den mest talentfulde, ikke? Hvordan talk you say, kraftedeme, jeg kunne mest? Og du kræftet med en pæt, jeg har været den bedste her, mand. Nu stopper du. Ja, når vi skriver vores genre, ikke, så har mange forskellige inspirationskilder, vi har. Jeg plejer typisk at fælde en flaske vodka, banke mit hoved ind i en væg 50 gange, ikke, så sker der åbenbaringer, så jeg kan skrive sangtekster og musik. Ja, så nogle gange, ikke, så beder Jimmy mig om at slå mig i hovedet med en hammer, ikke? Gør jeg gerne. Ja, vi lige udgivet vores 31. album, ikke? Ja, man, det hører I Wish To Die 15. Totalt kendte nu, mand. Ja, det er meget bedre end 14, og nej, det gør, det er bare sådan noget du. Og guitaren, ikke? Det tror jeg, de siger. Giv mig 5 på den, mand. Den har du ikke set komme, hva'? Ja, her kommer vores nyeste musikvideo, Bloodbath. Ja, nød den, mand.